jeg trykket optag nu. Trykker du optag, eller? Ja, den er trykket optag. Den er klar til optag, dog. Okay. Jeg holder lige svinet helt ud. Her ser vi Nikolaj Toft. Han har lort i øret. Nå. Hvor svært kan det være? Det var så det dummeste, du har gjort der. Det skal gaffe, Anders. Det skal jeg lige prompte. Den er totalt skadet i næsen. Det var så tak for den manøvrering. Det er så sejt, du gør. Det du gør. Hallo? De der vinger, de ser ikke alt for gode ud. Nej, men jeg tror ikke, det er vinger. Men skal ikke lige på værksted? Værksted? Det er det er. Han har brækket sig selv. Hvad så? Jeg har fundet her. Tak. Skal du have din mobil? Ja, tak. Den er godt nok gået helt